Husker, sammen med Lasse Thomsen, så har du også skiftet her til Middelfart. Hvordan kan det være, at du bliver Middelfart? Jamen, det var fordi, jeg trængte til nogle nye udfordringer. Og så, ja, så var det bare Middelfart, der var mest tiltalende. Både setup-mæssigt, og så tænkte jeg bare, at vi kunne få et rigtig godt hold. Så en chance for, at vi kunne rykke op. Du kender jo Goske fra tidligere i Marienlyst. Hvor stor en indflydelse havde han på, på dit skifte? Jo, men det, han havde en indflydelse på det er, at jeg kendte ham. Så jeg føler, at jeg kunne stole på de ting, han sagde til mig. Men i bund og grund, så kendte jeg klubben, og vidste, hvem mange af spillerne var hernede og sådan noget der. Så jeg havde sådan set besluttet mig allerede inden, at der kom noget på pladsen. Ikke? Og som ny spiller, hvad regner du så med, du kan bidrage med til den her trup? Jeg regner med, at jeg kan bidrage med nogle mål. Nogle mål. Offensivt. Ikke noget defensivt. Nej, ikke noget defensivt. Vi har jo en afslutningstræning her i sidste uge. Ja. Går først på med bentøjet, går meget fint. Efterfølgende så med hovedet. Hvad synes du selv, det gik? Det gik helvedes til. Og det er sagt mildt. Hovedet, det er ikke min spidskompetence. Det skal jeg ikke lide skjul på. Kalle, han har jo indtil videre indtaget den position som den ringeste hætter i anden division. Men det kan godt være, at du er en bejler til det, eller hvad? Ja, den tager jeg. Undskyld. Tak for det også.